Hej, jeg hedder Sommer, og det her er Kristian. Vores problemstilling lyder således. Hvilke næringsstoffer for landbruget udgør et problem for levende organismer, og hvad gør vi med udledningen af gødning i naturen? Hvad er problemerne med sur jord? Neutralisation. Sur jord er, når jorden ligger under 7 på pH-skalaen. Jordens surhedsgrad er bestemmende for mange plantenæringsstoffers opløselighed, det vil sige mulighed og tilgængelighed for planterne. Som hovedregel gælder det, at en sur jord med lave pH-værdier er udtryk for et lavt indhold af næringsstoffer. Kun et begrænset antal planter vil kunne leve under disse forhold. Ved høje pH-værdier er der derimod et stort indhold af næringssalte i jorden. Jordens surhedsgrad har således indirekte indflydelse på, hvilke planter der forekommer i den pågældende jord. Det er ikke surhedsgraden i sig selv, der er afgørende, men dens betydning for næringsstoffernes tilgængelighed for planterne. Muldjord. Muldjord er et eksempel på en meget næringsrig jord. Findes ofte i bøger og i skov. Planter er glade for muldjord, som er fyldt med regnorm. Regnorm roder i jorden og gør den rig på ilt. Organisk materiale omsættes hurtigt til humus, som er omdannet organisk materiale. Det bliver omdannet af regnorm og bakterier. Mår er en meget sur jordtype med en pH under 5,5. Jorden dannes, hvis jordbundsforholdene er dårlige for bakterier, eller hvis det organiske materiale i jorden er svært ned, som det f.eks. er tilfældet med grannåle. Der er kun meget få regnorm i mår, og jorden er også iltfattig. Det ses ofte i granskove. Neutralisation. Man taler ofte om neutralisation i forbindelse med syre og baser. Disse kan neutralisere hinanden. Under neutraliseringen bliver der dannet salt og vand. Efter en neutralisation vil pH-værdien være 7. Det er muligt at fortynde en syre eller en base med vand, men den vil aldrig kunne opnå en fuldstændig neutralisation, da det altid vil være et indhold af H+-ioner eller OH-ioner. pH er den måde, hvorpå man kan finde ud af, hvor basisk, neutralt eller surt et produkt er. Skalaen går fra 1 til 14, hvor 1 til 6 er surt, og jo tættere på 7 produktet er, jo mere neutralt er det. Eksempelvis er vand 7, fordi det er helt neutralt. Fra 8 til 14 er det basisk. pH-værdien skal holdes svagt sur til nær neutral pH på 6 eller 7 for de fleste planter og grøntsager. Her trives jordfaunaen bedst, og omsætningerne og frigivelsen af næringsstoffer til planterne er derfor optimal. pH-værdien måles nemt ved at opslemme lidt jord i vand og måleværdien med lakmuspapir eller lignende. Her har vi en model af en pH-skala, hvor det her område er surt, eksempelvis citroner og nogle rengøringsmidler. Jo længere herhen vi kommer, er det neutralt, eksempelvis vand. Jo længere hen vi kommer her, er det mere basisk med sæber, eksempel. Hvad gør gødningen ved levende organismer, og hvad er konsekvenserne? De vigtigste grundstoffer for planternes vækst er nitrogen, fosfor og kalium. Stofferne kommer ind i planten, når rødderne optager vand fra jorden. Ved vandet optages de nødvendige stoffer i form af kationer og anioner. Når man høster, fjerner man så de vigtigste mineraler, som man bliver nødt til at give tilbage i form af gødning. Man kan bruge organisk gødning, det vil sige gylle, men tit er den ikke nok, så derfor må man købe kunstgødning, eksempelvis NPK-gødning. NPK står for nitrogen, fosfor og kalium, som gødningen består af. Gødningen er kunstigt fremstillet og meget effektiv, hvis altså man bruger den rette mængde. Overgøder man, kan der ske fatale konsekvenser. Afhængig af jordbundens sammensætning sker en nedsivning af næringsstofferne til grundvandet, og forurening med nitrat og nitrit er i dag et udbredt problem. Optages næringsstofferne ikke i roden, vil overskuddet sive ned gennem jordlagene og senere møde grundvandsspejlet. Ammonium omdannes i jorden af bakterielt liv til nitrit og senere til nitrat. Nitrat er et letoplyseligt salt og vil med regnvandet hurtigt sive ned. Indtagelse af nitrat vil de dyre- og menneskekroppe omdannes til nitrit, som fremmer dannelsen af methemoglobin. Enzymer er ude i stand til at binde ilt og kan nedsætte ilttilførsel til kroppen. Nitrit mistænkes også for at udvikle kræftformer som f.eks. mavekræft. Samtidig sker der også en udvaskning af næringsstofferne til vores søer og vandløb.
Dette kan resultere i overgødning, også kaldet eutrofiering, og forværre iltforholdene i havet og søerne. Næringsforholdene bidrager til øget algevækst, der senere synker til bunds og omdannes bakterielt forbrug af store mængder ilt. Her ser vi et billede af 2 søer. Den ene er uforurenet, og den anden er eutrofieret. På den uforurenede sø vil vi se, at det er en klar sø med tynd rørskov uden omkring, masser af undervandsplanter, få skaller og brasen, mange planktondyr og mange rovfisk. Og så nedenunder der er en sø, som har fået øget tilførsel af fosfor, som har eutrofieret den. Og der er tæt rørskov, ingen undervandsplanter, en uklar sø, mange planktonalger, mange skaller, brasen og små aborrer, og få planktondyr og få rovfisk. Ved dette kan vi se, at øget tilførsel af fosfor vil ødelægge søens kredsløb. Nitrit og nitrat. Nitrat findes i gødning, så derfor indeholder disse grøntsager højst sandsynligt nitrat. Eksempelvis er det spinat, salat, kartofler, rødbeder, selleri, fennelke, kål og porre. En person på omtrent 60 kg må højst modtage 129 mg nitrat per døgn, og derefter kan det gå hen og blive farligt. Det er også derfor, at små børn får modermælkserstatning og ikke spiser disse grøntsager, da babyer let kan blive dræbt af nitrat. Nitrit. Nitrit anvendes som et konserveringsmiddel. Der er nitrit, der sikrer den lyse farve i vores kødpålæg. Produkter såsom hamburgerryg, saltkød og pølser er der tilsat nitrat. Du kan kende nitrat på varedeklarationen E249 og E250. Her har vi en reaktionslinje, der beskriver, hvordan ammoniak bliver til nitrat. Første trin er det ammoniumionen plus oxygen, som danner nitrit, vand og hydrogenioner. Trin 2 af reaktionslinjen er, at nitrit og oxygen bliver til nitrat. Ja. Hvilke stoffer er der i gødning? I dag er den vigtigste kilde til kvælstof syntetisk ammoniak, mens fosfor og kalium stadig kommer fra henholdsvis råstofslag og kaliumklorid. Da afgrøderne behøver andre næringsstoffer end NP og K, findes der en række gødninger, som indeholder større eller mindre mængder af kalk, sulfat og forbindelser af jern, mangan, kobber, zink, bor og molybden. For naturgødning frigives næringsstofferne langsomt. Det efterlignes i langtidsvirkende kunstgødning, hvor gødningsstofferne enten er konverteret eller kemisk bundne. Vi skal lave en analyse for at vise, om der er N, P og K i vores orkidégødning. Vi hælder lidt opløst gødning i et reagensglas, og derefter tilsætter vi nogle dråber nitratreagens. Og der dannes hvidt bundfald. Vi hælder lidt opløst gødning i et reagensglas og tilsætter derefter noget fortyndet natriumhydroxid oveni. Så putter vi en tæt vat i åbningen af glasset og opvarmer det forsigtigt under en bunsenbrænder. Og huske, at væsken ikke må koge. Så tager vi vatten af og sætter forsigtigt et indikatorpapir ned i vores væske. Og ud fra det kan vi se, at indikatorpapiret bliver rigtig blåt, og derfor har vi påvist, at gødningen indeholder ammoniumioner. Vi starter med at hælde lidt fosforreagens i et reagensglas. Derefter tilsætter vi nogle dråber fortyndet salpetersyre. Og vi putter en tæt vat
i åbningen af glasset, så det eventuelt ikke sprøjter. Hvor vi så opvarmer reagensglasset forsigtigt og varmer blandingen op til den er lunken. Nu fjerner vi toppen af vat, og vi hælder noget af vores gødning i vores væske, og ser dermed, at der dannes et voldsomt gult bundfald. Og derfor indeholder gødningen fosfat. Nu tager vi den ene ende af kartatråden ind i flammen, til tråden næsten ikke viser farven mere. Derefter drypper vi tråden ned i vores gødning og sætter den ind i flammen igen. Hvor vi så kan se en lys violet farve, og derfor indeholder gødningen kaliumioner. Nu har vi påvist, at vores orkidégødning er både NP og K i den. Hvor bliver gødning produceret, og hvordan er de 3 forskellige erhverv? Gødningsfabrikkerne ejes i dag af Norsk Hydro, som også producerer kunstgødning i Glamfjorden og i Porsgrunn i Norge, samt Qatar i den Persiske bugt. I 1970 blev over halvdelen af verdens produceret i USA eller i Vesteuropa. Østeuropa stod for 30% af det, og ulandene stod for 20% af produktionen, men for hele 30% af forbruget. De steder, hvor der er størst produktion af kunstgødning, er sekundær og primær erhverv. Og når gødning så skal transporteres, er det tertiære erhverv. De 3 forskellige erhverv. De primære erhverv omfatter landbrug, gartneri, fiskeri, dambrug, skovbrug og andre lignende erhverv, som producerer varer af jordens levende organismer. De sekundære erhverv omfatter industri, minedrift, byggeri samt produktion af energi. Mange former for håndværk regnes også som sekundære erhverv. De tertiære erhverv omfatter offentlig og privat service, handel, kommunikation, finansiering, virksomhed, transport og øvrig service, som ikke producerer varer. Fordele og ulemper ved kunstgødning. Fordele. Gødning kan doseres præcist i forhold til de andre stoffer, som fjernes ved høst. Gødning er let at transportere og oplagre. Gødning er let at fordele. Gødning er billig, når man sammenligner pris med gødningskraft i kilo. Ulemper. Gødning bliver let udvasket. Gødning kan forårsage svidninger på planternes overjordiske dele. Kunstgødning kan let fortrykke balancen i jorden, så der opstår relativ næringsmangel. Kunstgødning forsyner ikke jordbundens organismer med organisk stof. Kunstgødning fremskynder nedbrydning af jordens humusindhold. Kunstgødning repræsenterer et betydeligt, men skjult forbrug af fossilt brændstof. Kunstgødning, hvis brugt for meget, kan sive ned i grundvandet.